Hej, jeg hedder Anne. Jeg er fra Tandrejser.dk, og jeg er gammel patient. Jeg er kommet her siden 11, og er meget, meget glad for det. Og nu er jeg så blevet spurgt, om jeg ville være agent for Tandrejser, og det vil jeg selvfølgelig gerne, for jeg har kun positive oplevelser med det hele. Jeg kom her første gang i 11, fordi jeg havde noget kronearbejde, jeg skulle have lavet, og det fik man klaret. Så havde jeg, da der gik et par år, så havde jeg 2 visdomstænder, jeg havde fået at vide i mange år, og jeg skulle faktisk have taget ud. Jeg havde ikke mod på derhjemme, så jeg tog herned. Det var også et kæmpe arbejde, og det var flot og glad, og jeg var lykkelig for mine tænder, at det blev taget ud. Så havde jeg problemer nogle år efter med, at jeg havde en krone, dansk krone, som jeg havde gået tabt nogle gange. Så tænkte jeg, nu skal det være løgn, så tog jeg herned. Det viste sig, at jeg skulle have en rodbehandling, en stift og en ny krone på. Men fordi jeg ikke havde haft mulighed for at komme herned sådan lidt hurtigt bagefter, så gik det ud over tanden ved siden af, og den slækkede hele vejen op, så jeg fik et implantat der med en krone. Implantatet fik jeg sat i, tog hjem, kunne vente x antal måneder, som man også skal derhjemme. Alligevel gå og vente på at få det gror fast. Og så kom jeg ned, og så i løbet af en uge fik jeg 2 nye fine kroner på og rejste glad frue hjem.